spillerne har forladt gulvet for at komme ud til deres træner og få de sidste instrukser, inden de skal ud på gulvet til alvor. Og inden da skal vi lige have præsenteret spillerne. Og vi starter som altid med, at gæsterne bliver præsenteret. Og som vi har talt om i vores lille optakt, Anders Carlino, der har været deres go-to-guy, er ude, og det er jo selvfølgelig kæmpe minus. Hvem skal tage over, når du så tænker? Jamen, jeg synes, at Andreas Mortensen har spillet rigtig godt. Han er en rigtig dygtig skytte. Han er helt klart en mulighed. Som jeg nævnte, Silas Brækia, ung spiller. Stadigvæk 19 år gammel, 18 år gammel. Jeg synes også, at Lars Kristoffersen spiller rigtig godt, og kan også være en mulighed, en der skal løfte scoringerne i hvert fald. Ja, jeg er helt enig. Og så skal vi have præsenteret hjemmeholdet BK Vejen. Og der er god stemning her i Vejen Idrætscenter. På trods af vinterferie, så er der mange tilskuere, der er mødt op til aftenens kamp. Og det er godt at se. Det kan vi godt lide. Og så altså den store profil, Tony Roden, der løber over og hilser på dommerne. Nummer 6, Asger Clausen. Nummer 8, Men du er Vejenmand i dag, kunne jeg ligesom fornemme. Du tror, de tager sejren deres tredje sæson, vil det så være? Ja, det tror jeg. Jeg kan høre, der er god opbakning til dem også. Det er der i hvert fald. Den hjemmebane, den kan man ikke underkende. Også Lange Larsen tilbage efter at have været ude med skader. Ja, i store dele af sæsonen. Det er også en mand, man kan bruge. Kæmpe plus, og rebounder virkelig godt. Stor mand, der skytter kurven. Kan gøre en forskel. Fordi vi har set, der har været nogle Vejenspillere, der virkelig har kørt mange tunge minutter i sæsonen, så der er lidt flere strenge at spille på. I aften virker det til hos hjemmeholdet. Andrew Orso vil lige ind i kløngen give de sidste instrukser til sine holdkammerater. Og så er vi ellers ved at være klar til tip-off. Skal vi lige hilse på aftens tre dommere. De står her og er klar til at fløjte det hele i gang. Christian Møller Hansen i midten er hoveddommer. Han assisteres af Dennis Robe Jensen og Kenneth Olsen. Og så bør kampen jo være i gode hænder, som jeg plejer at sige. Det tror jeg, den er helt sikkert. Ja, rigtig god stemning til basketball her i Vejen Idrætscenter. Hvor det stadigvæk vrimler godt ind med tilskuere. Det er godt at se. Og så kører man lige de sidste opvarmningsrotationer igennem her. Hvad er det, man gerne lige vil, inden det går løs som spiller, Anders? Du har jo selv prøvet det mange gange. Det der med lige at se bolden gå igennem kurven og lige rammer et skud og lige high five, men holdkammerater lige kommer i synk med dem. Hvad så, hvis man brænder sit skud? Jamen, så tænker man, at man scorer den næste. Okay. Det var det samme, dengang jeg spillede fodbold på lavt niveau, så havde man brændt et straffespark. Hvad er din kommentar? Jeg sparker næste gang. Ja, præcis. Nå, alvor. Her i Basketligaen, der er jo, som vi har nævnt mange gange i løbet af sæsonen, indført en mulig nedrykker i sæsonen, hvis ellers der er et hold, der vil op fra første division. Så når det hele er overstået her i Basketligaen, ja, så det hold, der ligger sidst, de kan altså ende med at virkelig blive sorte pærer. Så der er jo et yderligere aspekt i det. Og så har vi jo, at når vi nærmer os afslutningen på grundspillet, så bliver ligaen jo delt op i to. De 6 bedste jagter semifinaler og finalepladser, mens de 6 nederste jo dyster om komme i playoff B-finalen. Og det er jo også noget, som BMS Herlev må have i tankerne, tænker jeg. Altså, de ligger jo, hvis vi kigger på stillingen, til at kunne være et hold, der kan komme i en playoff B-finale. Det er 100% sikkert. Det har de da helt sikkert mulighed for. Det vil ligge nu. Så det tænker jeg også, de selv tænker, de skal. Og sidst de to hold mødtes, det var her i slutningen af januar. Det var selvfølgelig over i Herlev, hvor at hjemmeholdet BMS, de vandt med 84-72. Så hjemmeholdet, de jagter altså revanche, mens at BMS Herlev, de selvfølgelig gerne vil tage en sejr mere over Vejen. Vejens seneste sejr fik de den 16. januar, hvor de slog BK Amager her i hallen med cifrene 84-71. Andrew Orr har været deres profil i sæsonen. Ham har vi i billedet her. Hold øje med ham, nummer 24. Han snitter 19 point per kamp og over 7 rebounds. Har virkelig gjort det fremragende her for BK Vejen. Og må jeg lige komplimentere hans flotte hår også. Ja. Det er altså noget af en prøve, han har taget med. Ja, det er noget garn, han har der. Det skal jeg lige love for.
Og så er vi ved at være der til 4 gange 10 minutter. Måske mere. Hvem ved? Hørte jeg lige kalde overtime? Man ved aldrig. Det var tidligt. Man ved aldrig. Jeg sagde måske. Så blev bosseren også lige testet. Den lød fint. Ham her kan vi også godt holde øje med. Han plejer at spille rigtig mange minutter. Nima Namdar. Der er nogle kampe, hvor han har spillet samtlige 40 minutter. Så vi må se, hvor meget han er på gulvet i dag. Vejens nummer 0. Der også har været en af de bærende spillere for BK Vejen i sæsonen. Han har haft kampe, hvor han har brændt nettet af. Det der er slet ikke tvivl om. Han kan godt skyde. Yep. Snit over 14 point per kamp i øvrigt. Andrew Namdar. Hvem får vi ellers på gulvet for hjemmeholdet? Vi får Tony Roden ind, kan jeg se. Også Elias Weibert. Og hvem bliver så den sidste starter? Det ser ud til at blive med nummer 21, Bastian Fallesen. Starterne hos gæsterne. Det lokale håb. Ja. Vi har Lukas Radic inde. Vi har Andreas Mortensen, Lau Christoffersen, Per Brandt. Og så er den sidste vel sagtens... Ja, hvem er det, vi har stående der? Nummer 30, det er selvfølgelig... Ja, hvem er? Ja, der er skiftet rundt på numrene her, synes jeg nok. Nej, det er selvfølgelig Wilkinson. Ja, Mig, der ikke kan huske. Jeg nåede lige at snakke med BMS herretræner inden kampen, og han siger, han er i ringhøjde tit. Ja. Så lad os ikke få nogle highlights der. Det var en hurtig fejl. Ja, det var altså Namdar, der lavede en fejl her på Lau Christoffersen. Hurtigt BMS-spil straks fra start. BMS altså lige de blå dragter, hvis vi lige skal have det slået på plads. Og Vejen i de orange. Men kampens første fejl. Og Lau Christoffersen på linjen har haft en rigtig solid sæson, synes jeg. Lau Christoffersen, er du enig? Det har han helt sikkert. Det var også en af dem, jeg synes, der skal gøre det for BMS Herlev. Han er super stærk. Han har skåret et godt stykke kød, som man kan se. Han har nogle store overarm og er stærk og bruger dem gerne til kurven. Så helt sikkert en stor og stærk, eller en stærk spiller, nu er stor. Ja. Bred spiller. Ja. Og er også med på det danske landshold til 3x3. Og har vi så lige lidt små problemer ved dommerbordet, eller hvad? Så er vi klar til at få 2 forsøg til Lau Christoffersen. Ja, publikum hjalp måske til, at han missede. Det var noget, de kunne lide i hvert fald, at han ikke kunne sætte den første kurven. Jeg tænker den anden, han plejer at skyde 77% fra linjen Lau, så må den nøjes med en enkelt her. Og så er det Vejen med deres første possession. Lidt for høj aflevering der fra Roden ind mod Andrew Orr. Men ja, de møder dem aggressivt oppe, bytter den her screening her. Og helt op på bolden, og så kommer der sådan en venstrehåndsaflevering flyvende lidt for højt der. Det lignede sådan et spil, der var instrueret. Ja, det tror jeg, det lignede det også. Det tror jeg også, du er i ret i, at det var. Brandt. Mortensen fra distancen. Og god rebound her af Fallesen. Andrew Orr vil gerne tage den til kurven. Ja. Lykkes også med det. Ja. Så kan vi høre, at de er på hjemmebane, BK Vejen. Og Vejen starter også aggressivt forsvarsmæssigt her. Skridt på Andreas Mortensen. Ja. Og begge hold er ret aggressive på vores hedger. Og så kommer han over screeningen, og så falder de tilbage. Og der er god hjælp hele vejen rundt, ser det ud som om Vejen har fået styr på her. Start af.
Og Roden fører den op. Mortensen højt op på Namdar her. Isnord bakker op. Ja, de Dobbeltteamer ham nærmest. virkelig aggressive på deres hedges. Fallesen lægger den i. Det er et flot angreb, de sætter sammen her. BK Vejen. Ja, godt sat op. Brandt, ingenting, eller hvad? Jo, nej, Den ingenting. bliver regnbold. Jeg synes godt, man kan se, at Vejen er kommet for at spille. De spiller aggressivt, spiller hurtigt, og det er jo også godt på den energi, der kommer fra tilskuerne af lige nu. Absolut. Roden bliver fejlet. Skal på linjen for første gang her i Idrætscenteret i Vejen. Det var jo en udkamp mod Bakken, han debuterede i, hvor han fik lagt 14 point i kurven totalt. Viser den Man første. har jo altid sådan nogle lidt høje forventninger til en spiller, der har været i NBA. Det kan man jo ikke undgå. Det ligger jo lidt i navnet, når man kommer til verdens bedste basketballliga. Ja. Og man så kommer til Danmark, så er man altid spændt på at se, hvad kan han, og hvor god er han, hvilket niveau er han på. Han har nærmest spillet over hele verden. Ja, han har været godt rundt. Estland, Polen, Frankrig, Spanien, Egypten. For at nævne nogen, Grækenland. Som jeg husker, han spillede 3 eller 4 sæsoner i Philadelphia 76. Ja. Og inden der i Memphis Grizzlies. Isnord. Så stopper den. Godt forsvarsspil herovre. Får stjålet den. Skal de ud og løbe. Fallesen får ikke lige fat i afleveringen der. Ja, der er fart på de afleveringer, han sender afsted på. Altså, det er mere hænderne klar, når han har bolden, for så kommer han altså flyvende, og den kommer flyvende hurtigt. Det gør den. Isnord var lige ved at miste, men får dog fat i den og lægger den elegant i. 1 pointskamp, 4-3. Rigtig god stemning, må jeg bare sige, her i Vejen til den her kamp. Publikum er virkelig med. Namdar! Og så er de i hvert fald med. Kæmpe træer, han tænker der. Flot spillet. Mortensen ude i siden. Radic. Ser kort ud. Nu er den også. Så er det ud at løbe. Med at få den sluppet. Tager et skud mere. Synes han skal give den op til Bastian Fallesen, der kommer godt ind igennem midten. Mortensen. Så skal der snart til at ske lidt på klokken. Lau Kristoffersen med afslutningen. Vi er ikke ned. Skal der løbes. Det blev der. Hurtigt Vejenspiller, 2 point mere. Glimrende set af Elias Weibert. Den her hurtige aflevering op til Namdar. Jeg synes virkelig, de er kommet aggressivt ud i forsvaret her. Fejl. Jeg var lidt sent ind i den, men... Den så god nok ud, ikke? Ja, det var god nok. Jeg synes virkelig, de lægger pres på og rebounder godt og kommer ud og løbe her vejen. Der er en god sætning på. Fallesen får en puster, og så sætter man Christoffer Samas ind til hans første minutter i dag for hjemmeholdet. Den hopper ned med lidt hjælp fra Mortensen, der også skyder over 80% fra linjen i sæsonen. Så det er jo forventeligt, at han skal sænke nogle stykker, når han står der. Og dog nøjes med en enkelt, men der blev samlet op af Isnord. God rebound. Andreas Mortensen scorer på ene straffe, ny stilling, 9-4.
Ja, bare giv mig den igen. Ja. Signalerer han. Roden. Og så vil han gerne mod kurven. Ja. Misser layuppet. Der var også pres på. Han vil gerne have noget fysik på, kan man se, når han tager den til ringen. Brandt. Og skridt. Ja, det er anden gang, der bliver dømt skridt mod BMS i dag. Det ligner lidt, at BMS Herlev ikke rigtig kan følge tempoet lige nu, synes jeg. Ja, Mange tekniske fejl. ser den lige igen her. Ja, Den er god nok. den er god nok. Og i mellemtiden der var han lige ved at lægge den i Andrew Orr. Men de slap med skrækken, BMS. Mortensen under pres. Ja, han vil gerne poste op dernede. Isnort svinger den hurtigt videre til Radis, der tager en dribling var og blev godt. fejlet. Og godt tænkt af Radic. Andrew Orr, der må indkassere sin første fejl i dag. Jeg er lige fanget på den der close-out. God ball movement her, BMS. Kommer lige op og hopper lidt derop, så får han lige trukket fejlen, Radic. Intelligent spil. Andrew Orr får sin første puster i dag. Og i stedet så kommer Magnus Lange Larsen på gulvet. Har vi her. Ugerne også kommet på gulvet for gæsterne. Isnort. Ja, det er flot, så de tager lige pladen til hjælp. Det kan man nogle gange. Godt spillet. Spillet af Andreas Mortensen. Tony Roden giver så god tid. Det er godt fundet. Godt løb, han får taget ud i hjørnet der. Så sænker han det store skud. Namdar. Han er på 8 point nu. Det er interessant at se Tony Roden have bolden så meget og sætte sine holdkammerater op her. Det er nogle fine ting. Det er nogle gode afleveringer, han får smidt. Altså, det, for mig at se... Jeg skal lige følge den her. For mig at se, så virker det virkelig nogle spil, der er sat op altså på træningsbanen. Det som man ser. Altså, han tager det der løb inden fra kurven ude i siden. Namdar får den så. Og så eksekverer han med det samme. Ja, du har ret i. Der er nogle plays, de har løbet, som han... Det ligner det. Ja, det, og han kan levere dem. Så får vi Bajkir på gulvet for første gang for BMS Herlev med nummer 1. Står der. Han er giftet med venstre hånd. Ham skal de have holdt styr på. Fuldstændig. Jeg kan huske første gang, jeg så ham for... Ja, det er efterhånden, vi var lang tid siden. Træne ude i Herlevhallen, inden vi havde en tv-kamp, så sagde jeg til mig, hold da kæft, han er god ham der. Og så lidt senere, så var han med på første hold. Ja. Så jeg var ikke helt blind. Ej, der er stadig håb for dig, Peter. tak. Ej, det er jo spændende at se den her transitionsfase med de her unge spillere. Ja. Hvordan kommer man over i basketligaen og stadigvæk kan have en impact på det? Præcis. Det er jo altid fedt at se. Og fart på. Ja. Stadigvæk Weinbold. Lidt frisk aflevering her fra Weibert. Halvvejs bag om ryggen. Lynhurtig aflevering. Ja, der var en mere af dem. Han er lagt i kurven. 2 point mere til hjemmeholdet, der nu fører 14-6. Ja, de er virkelig kommet for at spille her til aften. Det må vi bare sige. Og de er udfordrer. Hans første aktion er rigtig flot. Ja, det må man sige. Han er super eksplosiv. Tager den til ringen. Han er ikke en specielt stor spiller, men man kan se, hvor langt han kan komme. Den bevægelser der. Flot taget til ringen. Weinbold. Så er det Namdar, der dirigerer. Han fanger meget under kurven. Han får mange rebounds. Prøv lige at se her. Whoppa! Øj, så tager han den hele vejen. Jeg troede faktisk, han ville dunke den der. Han er Isnort kyst til kyst. virkelig atletisk. Stor. Stærk. Og anden angrebsfejl til Magnus Lange her.
Ja, Fejl screening. ulovlig screening af Magnus Lange. Begynder med Andrew Orr. Og så får han en puster. Andrew Orr tilbage på gulvet. Også Kjeldgaard sender Tony Johannes Kjeldgaard kommer ind til hans første minutter. Tony Roden får også en puster. Rikia tager den op af gulvet. Mortensen satte en screening. Og det er ugerne. Hvad kaldet det? Jamen, det er, at bolden bliver ført. Dobbeltført. Ja, han tager simpelthen hånden under bolden og fører bolden. Er jo en dobbeltdribling. Sammenkald. Ja. Godt spillet. Godt spillet. Også lagt i kurven der. Fremragende set af Samers ind til Vejbert. Ja, der er ikke råd til at miste dem i øjeblikket. Stort skud, og den sidder fra Samers. Den var dyb. Ja, det var den. Den lille franskmand, der trods alt måler 81, kan virkelig skyde fra distancen. Det kan ham også normalt brække. Godt lavet. Og en. Godt lagt i. Kjeldgaard, der lige får en tur på linjen også efter den her scoring. Men de spiller godt vejen i øjeblikket. Jeg synes, de er kommet for at spille. Jeg synes, man kunne nemme hele første quarter her. De kommer hårdt ud i forsvaret og kræver en masse problemer for BMS Herlev. Og så er der også kaldt en timeout hos gæsterne. Nu skal der lige justeres på mere end én ting, vist. Skudkonkurrence sponsoreret af Sista, hvor man kan vinde 34-tommer gamerskærm. Ja, hvad tænker du, at han vil sige til sine folk her? Klaas Nørgaard. Jeg tænker det der, nu kan man se, at de kalder nogle plays, noget hornsplay og så videre. Det der med at bare kunne løbe playsene færdige og kunne komme ind og få en afslutning. De er for mange turnovers lige nu, det vil han selvfølgelig gerne have sat en prop i, fordi det koster altså nede den anden ende, når man smider bolden væk mod det her Vejnhold lige nu. Ja, de lige pludselig kom bag med 11 point. Plus vi skærm på linjen også. Kjeldgaard skal vi huske. Præcis. Det var lige 5-6 point, og bum, så blev det lige fordoblet, måske til 12 point nu. Ja. Tænker han godt, han kunne tænke sig at få sat en prop i. Marcinis, der jo også er gået i coachrollen, også med til vejen i dag, kan vi se. Ja, han har også en masse ungdomshold. Han styrer ind i BMS Herlev, ved jeg, så han har tænkt sig at gå coachingvejen, tror jeg. Ja. Ja, Kjeldgaard med ekstra muligheden fra linjen. Den vil ikke ned. Overfor dog vippe den tilbage til holdkammerat. Fastholder angrebet. 5 sekunder på klokken. Og så er det Hylleborg, der lige kommer ind. Det var simpelthen en tåbelig fejl, men fair nok. Kommer selvfølgelig aggressivt ud, men kommer simpelthen alt for hårdt ud i nummer 70. road. Vejnbold i side. Jeg kan lige offentliggøre, at vi i dag har besøg af en masse gutter fra danske veteraner. Skal vi ikke lige give dem en hånd alle sammen? Hurtigt vejenspil igen, og igen er det en kæmpe scoring. Samers. Altså, de rammer på distancen. Det må man så sige. kan det ses på scoretavlen. Og prøv lige at se, hvor aggressivt de er i forsvaret. Godt fundet det der. Mortensen, så skal den ned. Nej. Men godt spillet ud af presproblemerne der fra BMS Herlev. Altså, de har jo faktisk kommet frem til nogle afslutninger af BMS Herlev. Det er ikke mange, de har ramt udefra lige nu. Nej. Første quarter her. Men nu skal vi have Hylleborg på linjen. Også en af de her mange unge spillere. Stadig under de 20.
Det står lige kort. Stor pibekoncert ned mod Hølleborg, men han var iskold på nummer 2 og sænkede den. Fejl af Brandt. Ja, de kostede ikke lige noget her. Det er kun deres 4 holdfejl, så... Ja, hjemmeholdet er faktisk i holdfejl. Ja, jamen, de har også været langt mere aggressive, så det er klart, de får flere fejl, men det tænker jeg... Den tror jeg, de tager. Det tror jeg også. Sådan som stillingen er i hvert fald med et minut penge tilbage. Samars. Den går også ned. Han har ikke brændt noget nu, har han det? Det tror jeg ikke, han har. Og Samars på 8 point nu. 2 3'er og en 2'er. Sidste minut af perioden. Og boldtab. BMS. Øj, kigge væk aflevering. Fejl. Men hold op, den her fortjent en scoring, den der. Hold nu. Kaj, en aflevering, mand. Ja, det var lækkert. Den kommer her. Prøv lige at kigge her. Hallo. Hallo. Selv vores fotograf blev snydt. Ja. Ja, men så har vi da fået lidt svar på, hvad er det, han bringer, den mand. Fuldstændig. Der er noget showtime her, synes jeg, som er lækkert at se på. Absolut. Der var flere, der blev fanget af den afleveringsvente i luften. Ja, ikke kun de blokklædte, men også en af vores fotografer. Sådan kan det gå. Vi har Andrew Orr på linjen til 2 forsøg. Skyder normalt. Eller i sæsonen, der skyder han over 75% fra linjen, Andrew Orr. Som sagt, deres topscorer i hele sæsonen, Andrew Orr. Den vil så ikke med. Men 27-11, det er noget af en føring. Ja. Isnort bruger sin fysik godt. Svært skud, men var tæt på at få en ny mulighed, Isnort. Lau Kristoffersen. Radi står fri i hjørnet. Ej, de får heller ikke noget ned. Det gør de altså ikke. Sådan er det nogle gange jo. Sidste aktion i første periode. Der finder han på Samars. Der skal der ske noget. Der skal skuddet komme. Ui. Ja. God underholdning og altså en solid føring til hjemmeholdet her efter den første periode på 27-11. Vi tager en hurtig gang reklamer, og så er vi straks tilbage med anden periode. Ja, de er virkelig kommet ud her til aften, de orangeklædte fra BK Vejen. 27-11 altså efter den første periode, og det var med fuld fart ned over gulvet. Det gik stærkt, når de skulle afsted. Det skal jeg lige love for. Jeg bliver altså nødt til lige at se det der bræt, han har dernede. Ja. Det er jo på størrelse med hele mit stuegulv. Hold deroppe et bræt. Så kan man da se, hvad der foregår, hvad han skal lave. Det er da godt at se. Eller også er der måske nogen, der tænker, det var da en lille lejlighed, du har. eller hus. Det kan godt være. Jamen, du har ret. Det er sgu noget, et bord, han sidder med der. Men så er der plads til at tegne spillene op. Det er, hvis man ikke har sine briller med, så kan man da se, hvad der foregår. Ja, jeg håber da ikke, at spillerne bruger briller. Sådan vil jeg altså også have. Ja, det skulle du da se at få anskaffet dig. Ja, det er en af de største, vi har set i sæsonen. Ja, det vil jeg også sige. Men hvad vil han gerne tegne op, tror du? Det er så spørgsmålet, hvad vi kan lige før vi kan følge med dernede, så stort er det. Ja, nu bliver det visket ud. Ej, nu er spøg til side. Jeg synes faktisk, du har ret i nogle af de antagelser, du havde, at vi har set Tony Roden være omdrejningspunktet i forhold til at løbe de her plays. Og vi også har set lige præcis, hvor den skulle sidde inde. Vi har set Namdar ramme nogle flotte skud, hvor de har løbet nogle plays. Så ja, jeg synes da, at det har da klædt vejen, det her, og de lige har fået noget mere tid sammen. Ja, det er der ingen tvivl om. Ja. De havde jo offentliggjort, at han var ny mand i klubben, men der gik jo rigtig, rigtig lang tid, inden han fik licens og arbejdstilladelse og alle de papirer, der nu skal være i orden, inden han så kunne bringes på gulvet første gang. Så det har selvfølgelig også været irriterende for ham at skulle gå og vente på det. Jeg tror, for alle i vejen og skulle gå og vente på en spiller som ham. Vi er i gang med anden periode. Her har vi netop omtalt Tony Roden. Får de... Ja, der må han lige
trække en fejl der. Nej, han dømmer simpelthen goaltend her. Gør det? Goaltending på den der? Det ser ud som om, at han siger, at han er oppe og røre i ringen. Den måde, han viser tegnet på dernede, dommeren. Så Ja, der er kommet 2 point på tavlen i hvert fald. Men ja, det lignede bestemt en fejl, er jeg faktisk enig med dig i. Men goaltending, så altså 29-11. Prøv lige at se, hvor hårdt de kommer ud i forsvaret hele tiden hos Vejen. Lau Kristoffersen fra siden når også lige blevet stresset til sidst i afslutningen. Oj. Godt komme tilbage. Brækia, den lille mand mod Andrew Orr der. Han møder ham lige ved... Der var håndledet hos Brækia. Præcis. Venstre lappen. Som jeg lige husker det, så er det måske... Er det første træer? Ja, det er lige ved at tro. Det er lige ved at tro. Jeg har ikke noget internetsignal på min computer, så jeg kan ikke rigtig tjekke op på det. Men jeg tror, det er den første træer for gæsterne. Andrew Orr med et kæmpe skud også. Ikke den første for mig. Nej, det er det bestemt ikke. Jeg har været rygende udefra i dag. Brandt forsøger sig. Godt stil her, Brandt. Efterfølgende fremragende set af ham. Godt læst. Og det er jo sådan nogle scoringer, der er brug for hos BMS i øjeblikket. Alt, hvad man kan få gratis, tror jeg, man skal tage. Fem sekunder på klokken. Han er fri i hjørnet der. Nu får de afvist det her. BMS Herlev. Og de er også tvunget til at få nogle stop, som man siger. Ja. Det er ikke meget for at skyde nu. De vil gerne til kurven nu. Ja. Ham der skal skyde. Det gør han også, Brækia. Ja. Og en flot træer mere til unge Brækia. Namdar vil også lige gerne bag træeren. Og lykkes med det. Tager lige et lille step baglæns for at komme bag ved den store bue. Fint skudfind og lille step. Lau Kristoffersen dirigerer. Brandt udfordrer. Misser. Ja. Og så kører de bare hurtigt op ad gulvet. Den gang går uden point. Ja, man er ikke under kontrol. Der er virkelig tempo på den her kamp. Godt trukket. Andrew Orr mod Brækia. Andrew Orr slår ud med armene. Men som jeg så det, så tager han altså lige et skridt. Nej, jeg synes ikke, han har position, fordi han tager kontakten til Brækia. Så... Og må altså indkassere en fejl. Vi får den lige. Ja, som kommer her. Jeg tror, den kommer der, ja. Ja, jeg synes heller ikke, han har position, når vi ser den. Det synes jeg heller ikke. Andrew Orrs anden fejl allerede. I vores sidste klaptræer. Nummerne er lige på trapperne. Så er der skridt. Ja. Tredje gang. Og der er en BMS-spiller, der bliver kaldt for det. Christoph Zammers kommer på bag. Og Ivar Andrew Orr pause. Så skal vi have Zammers tilbage på gulvet for hjemmeholdet, og Andrew Orr med sine 2 fejl bliver byttet ud. Ja, Namdar er lige nede og siger et eller andet til Roden her. Han har nok sagt, visker ham i øret, afleverer lige til mig. Ja, vi har set de to med nogle fine aktioner. Det må man sige.
Laver han en fejl der? Ja, det gør han. Det gør han. Niels Weibert, der lige måtte ned og sætte på gulvet her. Det giver 2 kast til Christoph Sammers. Nej, Elias Weibert skyder 2. Så skal vi have ham på linjen. Elias Weibert. Ny stilling 36-19. Elias Weibert tager en pause og sender Johannes Kjeldgaard på banen. Isnort. God bevægelse. Mortensen tilbage til Isnort. Parkier samler den løse op og lægger den i. Det er godt opfattet. Ny stilling 36-21. Ja, så fik de afvist denne gang BMS Herlev. Det føler jeg egentlig også har været en mangelvare. Ja, Langt stykke hen ad vejen. De har ikke fået nok stops. så må også give dem, at de har skudt godt vejen jo. Det har de helt sikkert. Også medvirken til den her store føring. Og en til Isnort. Jeg synes egentlig, han er rimelig solid Isnort derinde. Han laver nogle gode, stærke bevægelser mod kurven. Og han er ikke bange for at tage noget kontakt. Nej. Og den er også i. Vi står til ny stilling 36-24. Helt modsat. Ja, god aflevering. Og han kvitterer med en flot scoring. Tony Roden. Hans flotteste scoring indtil videre i aften. Næppe i karrieren. Isnort også fra distancen. I kort. Fastholder angrebet. Ja, man har bare en fornemmelse af, at vejspilleren, hvis de står åben bag trepointslinjen, så går den altså i det. Ja. Den var så ikke uden for træerne, så gik den selvfølgelig ikke i. Ja, men det lignede også lidt en tåfejl. Mortensen måske med 3? Nej. Sammers. 3 og mere. Jeg tænkte det samme som mig. Det går i. Altså, vi sad rigtig godt til skuddet der. Ja, fremragende af Sammers. Det var vel hans 3. træer. Ja. Men det overgår på banen, da Sten Fallesen tager en pause, og det samme gør Johannes Kjeldgaard. Så bytter de lige et par spillere vejen. 4 minutter tilbage af
ser lige den her igen fra Samas. Ja, den er ikke tæt på, den der. Den er langt udefra. Ja. Der er et stykke vej til den 3-pointslinje der. Ja, det er der. Kier snor rundt. Svinger den bagud. Ja, god aflevering. Martinussen lægger den i under pres. Esben Seier, 42-26. Fejl. Tager lige et skridt der. Den anden gang, han laver den samme fejl der, Hylgaard. Ja. Hvis man skal snakke lidt om nogle lyspunkter for BMS, så jeg synes Silas Bakia har noget x-faktor, både på en ret nummer skud, fået taget bolden til ringen, men han finder også nogle afleveringer ud af nogle situationer, hvor man tænker, okay, hvor kom den fra? Ja. Han ser nogle ting ude på banen, som de andre spillere ikke ser, sådan som jeg observerer det. Men problemet er, at holdkammeraterne, De ser den ikke. de ser den ikke. De skal lige med på samme frekvens som Roden. Godt taget. Ja, Så er der selv. Nu får der jo selvmål der. ja, tæt på. Kort fra Novic. Ja. Må nøjes med at komme på linjen. Men igen, godt fundet af Tony Roden. Der er fejl til BMS her, der står 11, Carlo Taylor, og der er 2 skud til. Det virker som om Roden han er mere glad for at aflevere, end han er for at skyde. Ja. Yeah. Når man ser ham, man kan se, fik lavet en god aflevering til over her, og han ikke ligger ned, men han... det er ærgerligt. Altså, du ved, man kan se, at han vil gerne have sine holdkammerater og kommer godt ind i det. Ja. Virker det som om. Præcis. Men han var meget ydmyg, da vi talte med ham inden kampen. Altså, han var glad for at få den her mulighed for at komme her til Vejen og spille. Efter at have haft, mange skadesproblemer. Igen må han nøjes med en enkelt Andrew over for linjen. Kia trykker af. Viser denne gang. Igen en kig væk aflevering. Ja, så ny timeout hos Herlev. En klasse aflevering af Roden. Fuldstændig, altså... Nu er det basketball, det her, men jeg får altså sådan lidt Michael Laudrup-vibes, når man kigger på det. Altså, det er afleveringer fuldstændig ud af det blå, som der er ingen andre, der nærmest kan se på forhånd. Ja, jeg er meget enig med dig i. Han har et overblik. Nu snakker vi lige om Silas Bakia før, som også kan noget, men her, det er altså lige det er nogle niveauer over det, vi ser fra Roden her, hvordan han finder spillere ud af det blå på nogle rigtig flotte afleveringer. Ja, der er nok at snakke om, måske ikke hos de orangeklædte, men hos de blåklædte i øjeblikket. Her vi har lidt over 2,5 minutter tilbage i perioden, så er de altså bagud med 19 point nu. Altså med fuld vejenhold og det forsvar, vi har set med aggressivitet, så virker det ikke som om, at det er sådan en alt for nem udebane, man lige kommer her til tilskuerne op og godt op og kører god energi i hallen. Ja. Altså, og han bruger samtlige sekunder mere til coachen her hos Vejen, kan vi se. Herlev-spillere, de er klar til at spille basket, men han trækker den lige det længste her. Og han har også 60 sekunder jo. Det er rigtigt. Den går ned for Novic her. Det havde de også brug for at være med. Det havde de i hvert fald. 45-28. Over mod urene. Hård matchup der. Trykker nærmest urene i gulvet. Urene kan ikke styre ham, han er for stærk. Det var han i hvert fald i den her situation.
Mortensen har ikke rigtig ramt de store skud endnu, men det gør han der. Vigtige træer til gæsterne. Vi ved, at han kan ramme fra distancen, Mortensen. Når han brænder varmt, så er han heller ikke sjov at håndtere for modstanderne. Forsnor rundt. Godt fuldt op af Weibert. Og de har også udgang med bedre vejen, end er der. Det må man bare sige. Stoffersen dribler den ud over. Og ja, det bliver dømt Weinbold. Ja. Han er ikke helt enig i Lauke Stoffersen. Er han ikke. Men dømt og dømt. Ja, så bliver Ole lidt for lige at vide. Du skal lade være med at floppe. Du skal lade være med at falde. Jeg gider ikke se på det flopperi der, men man lader sig falde. Op til der lidt fysisk kontakt. Igen en kig væk aflevering. Der var lige ved at komme ind til Fallesen her. Timeout, Vejen. Og så kalder Vejen en timeout. Nu vil de lige have sat det rigtige spil op her til slut med, hvad er der, 2,3 sekunder på skuduret. Ja, han kan lige så godt bruge sin timeout, så sikker på at få spillet sig frem til noget solidt. Det kan man jo sagtens på 2,3 sekunder. Og så er det jo også, hvad man skal gøre efterfølgende i defensiv med et minut tilbage. Ikke? Enig. Men det er noget af et stormvejr, de er kommet ud i de blokklædte her i Sønderjylland, hvor de jo havde annonceret snestorm, men den er kun kommet inde på banen. Den er ikke kommet udenfor. Jeg lover for men det er noget af et stormvejr, de har været ramt af. De er blevet blæst bagover. Fuldstændig. Og altså bag med 18 point her med lidt over et minut tilbage i anden periode. Og hvad tegnes det op på det lille bræt her? Det er dig, der er ekspert. Hvad vil han tegne op? Det ligner, han har 4 spillere på... Ja, det er svært at se, når man ikke lige kan høre, hvad du siger, men det synes som, at der er 4 spillere på den ene side af gulvet, som skal lave en eller anden form for action. Det kan vi jo se, når vi kommer ned. Ja. Om der bliver sat nogle screeninger, man skal løbe af. Det kunne man godt gætte sig til. Det var svært lige at se i den her situation. Og det var altså til deres næste angreb. Ja, det tænker det, der blev tegnet op. Det tænker jeg. Tobias Hahn kommer også på gulvet her fra Vejen med nummer 20. Ej, den skal lage op med det samme. Den går ned for Namdar. Den bliver også meget, meget fri. Ja. Og så er han på 13 point, Namdar. Mortensen. Ja, så er han ved at være der, Andreas Mortensen fra distancen. Han havde jo lige ramt en, så... Ja. Og som jeg sagde, når han bliver varm, så kan han virkelig blive varm. Han er en super dygtig skytte. Altså, han kigger nærmest væk på hver eneste aflevering i øjeblikket. Tony Roden er så igen til en fuldstændig fri skytte over hjørnet, og så 3 point mere. Værsgo. Isnort, godt arbejde der. Sidste possession, hvis de kører klokken i bund. Og Roden, han giver sig god tid. Så kommer over midten. De kommer lynhurtigt afleveringer fra ham. Han så ikke, den kom. Nej. Men prøv at lægge mærke til, hvor tit han ikke kigger på den, der skal have bolden, når han afleverer. Det er jo nærmest skræmmende. Han er god til det. Og det er jo kun, fordi de går hænderne op. De ser, hvor de skal, de fleste afleveringer. De kommer, de når ikke reagerer. Nej. Og Tony Roden bliver på gulvet her. De sidste 4,4 ser det ud til. Ja. Vi er videre. Brækkia med hurtigt skridt og løb. Flot taget til kurven lige inden bosseren. Ja, der var fart på. Godt udnyttet af Brækkia, der dermed får den sidste scoring her i perioden, og den slutter altså 54-38. Vi skal lige have lidt meddelelser fra samarbejdspartnerne, og når vi har set og hørt dem, så er vi tilbage med vores pausestudie. Vi ses. Ja, rigtig god stemning har der været her i Vejen Idrætscenter, og
man må sige, at tilskuerne har virkelig fået noget for entrépengene i dag. Det har været god underholdning første halvleg. Det skal jeg love for. Altså, jeg kan ikke lade med at tænke på sådan noget showtime med, at hver aflevering fra Roden skal jo bare være fancy og flot. Men han har også lagt nogle rigtig solide nogle også i transition, synes jeg. Ja. Altså, hvad snakker vi sammen? 10 assist på den her? 10 assist har vi lige tjekket op på. Ja, det er voldsomt. Og vi havde jo lidt fokus på den tidligere NBA-spiller Tony Roden inden kampen. Og når første gang jeg ser ham live, altså han har jo virkelig et blik for spillet, som mange af hans holdkammerater og modstanderne ikke har. Det kan vi godt blive enige om, ikke? Jo, det må man sige. Vi stod lidt og snakkede om det her, at en måned eller to mere sammen her med nogle holdkammerater, der lærer at forstå den måde, han afleverer på, og se hvad det er for nogle ting, han kan, vil jo også pynte på vejen 100%, fordi der er også nogle smutter imellem, hvor holdkammeraterne simpelthen er klar til at modtage bolden. Men et aggressivt hold vejen fra start, så ved jeg ikke, om de slap lidt af i anden periode, eller det var Herlev, der kom bedre med. Hvad tænker du om anden periode? Altså, jeg tænker, det forsvar, som vejen kom ud med første kvartal, kunne BMS Herlev ikke matche, og kommer stort foran. Synes jeg, at de vågner lidt mere op i anden kvartal. BMS ikke bliver en tæt anden kvartal, 17-17, som vi snakkede om deroppe. Og der bliver ramt nogle skud, og Andreas Mortensen og Silas Breikia melder sig ind i kampen. Men de er stadig bagud med 16 point, og det er altså meget. Og de får ikke rigtig nogen stops. De har 54 point lige nu vejen. BMS Herlev skal have nogle stops for at komme tilbage i den her kamp. De skal jo have mange stops, kan man godt sige, ikke? Jo, og det ligner ikke, at de er klar til at få de her stops for at kunne holde dem længere ned. Hvad skal de gøre i forsvaret hos Herlev? Jamen, for det første, så skal de conteste de trepointsskud. Vi har set simpelthen for mange frie trepointsskud, og de har ramt så godt, og de har nogle dygtige skytter vejen. Det har man jo set tidligere i sæsonen også. Så hvis de ikke kommer ud og generer skytterne her og kommer tættere på, så tænker jeg, at vejen vil fortsætte med at ramme de her trepointsskud. Plus de også har reboundet langt bedre af vejen. Vi ser en masse highlights her netop inde i de her afleveringer fra Tony Roden. Så bliver de bare sænket de her store skud, hvor de har ramt godt vejen. Og det er jo, når man har høje procenter, så kan det også ses på måltavlen, som jeg plejer at sige. Det må man sige. Isnort har også haft nogle gode aktioner for Herlev, har taget godt for sig i begge ender af banen. Han skal vel også holde niveau og måske lægge endnu mere på Isnort. Ja, jeg tænker i hvert fald, at BMS Herlev skal prøve at sætte ham noget mere i scenen og give ham bolden tæt på kurven, fordi det har været svært for vejen at matche op i nogle forskellige situationer. Her der var den der show-aflevering, ja, præcis. hvor han så ikke får lagt i kurven over, men blev fejlet derinde. Men han har virkelig haft nogle afleveringer. Og så Samas, han blev også sat godt op her. Og som du lige sagde, de får lov til at stå fri, skytterne. Ja, præcis. Og det må de ikke. De må ikke få lov til at blive så frie. Så der skal snakkes i BMS Herlevs forsvar om, hvordan sørger man for, at man ikke forlader de her skytter. Hvem kan man tillade sig at bakke lidt fra, og hvem kan man ikke? Vi skal lige have en gang reklamer, og så er vi tilbage med anden halvleg af denne her kamp mellem BK Vejen og BMS Herlev. Vejen, de har fordelen lige nu. Lad os se, om Herlev kan vende rundt. Vi ses. Velkommen tilbage til basketball denne fredag aften fra Vejens Idrætscenter, hvor Andrew Orr, som vi har i billedet her, han har været medvirkende til, at hjemmeholdet de altså fører her pausetid med 54-38. Fik jo opsnappet et par tidlige fejl, så han har måske siddet lidt ude på bænken, men alligevel er han altså nået op på 9 point, deres normale topscorer Andrew Orr. Gæsterne, ja, de har fået hævet deres skudprocenter en smule her. Men der gik godt nok langt inden de ramte de store skud, Anders. Og det kunne man også se på scoren. Ja, men altså, de har slet ikke ramt første kvartal overhovedet, fik de nogen sat i udefra. Og kommer slet ikke ind i nogen rytme med at få lagt nogle point i kurven. Så jeg synes, de kommer lidt bedre efter anden kvartal. Så de skal virkelig få gravet sig tilbage her i starten af tredje, så de føler, at de er med i kampen. For lige nu, der kan den godt knække den kamp her. Men vi ser nogle gange i basketball, synes jeg, hvis det ene hold er stort foran, så må man lige slippe speederen en smule, og så kan det få modstanderne ind i kampen. Kan det ikke ske her også, tror du? Det kan sagtens ske. Det kan sagtens ske. Jeg har bare brug for, at BMS Herlev viser, at de gerne vil have det til at ske. Ja. For det kommer ikke til at ske af sig selv. De skal komme ud med noget mere intensitet i forsvaret. De skal, som vi snakker om i pausen, have contestet flere af de her skud udefra. Og så skal de selv sørge for at angribe kurven. Kom ind i en rytme, kom på straffekastlinjen, sørge for at se bolden gå igennem kurven, sådan så at man kommer ind i den her rytme, hvor man får noget momentum og får lagt nogle scoringer i kurven. Og det her tegnbræt, det er vi forelsket i. Ja, sådan det vil jeg også have. Ja, der er plads til at skrive. Det må vi bare sige. Nå, spændende at se, om de kommer ud aggressivt her efter pausen. Hjemmeholdet, det var voldsomt aggressivt i forsvaret i den første periode jo. Meget. Og det var jeg faktisk rigtig glad for at se, at vejen kom ud på den her måde, fordi
Jeg synes også, jeg har set det i nogle af de andre kampe, de har spillet, hvor de ikke kunne gøre det færdigt. Så 5% de gør det færdigt her dag mod BMS Herlev. Det ligner det, de kan, fordi de har lidt flere strenge at spille på, men rent defensivt synes jeg, det har set rigtig interessant ud. Og så er vi ved at være der til anden halvleg. Vi starter med BMS-bold. Skulle det være kommet nye seere til her på kanalen, så er det altså BMS Herlev i de blå dragter, hjemmeholdet i det orange, og hjemmeholdet altså, som stedet står her, fører 54-38. God fornøjelse. Vi er i gang med tredje periode. Mortensen, Isnort. Svinger modsat. Urne. Ja da. Store træer at komme i gang på for gæsterne her. Godt sat op af Isnort. Han laver en god aflevering ud af posten dernede. Og første træer til Karl Urne i dag. På også første træerskud, hvis jeg husker rigtigt. Det er flot spillet, det her. Det er fornemt. Ja, det er faktisk fornemt, men alligevel er det flot eksekveret. Ja, det er flot. God screening og godt lagt og det hele, men... Og Kia Isnort. Yep. Fin start for Herlev her i anden halvleg, ja. Tredje periode. Fallesen var lige ved at få fat i den. Fingrene på. Og så går det stærkt. Og fejl. Mortensen. Den er han man dømmer slet ikke enig i. Nej, han dømmer udsporsle her. Gør han det? Ja, det gør han. Jeg ved sgu ikke, om jeg er helt enig, faktisk. Ja, usportligt koster altså 2 straffe og bolden efterfølgende til vejen. Og vi kan lige have det konfirmeret også af hoveddommeren, hvad det er, han gør. Og det kan Christian Møller Hansen så forklare ham. Ja, der gad jeg godt høre, hvad han sagde, fordi jeg synes egentlig, han prøver at lave et spil på bolden, sådan som jeg ser det. Ja. Men vi skal nok lige vise den, når vi har fået de her straffe overstået, så har vi den klar på replay-knappen. Og nøjes med en enkelt fra linjen her. Weibert, lad os lige se, den kommer her. Ja, det gør han. Laver selvfølgelig ikke spil på bolden der, men der er en fejl. Der er en kontakt jo. Ja. Det er nemt. For nemt nogle gange. Altså en flot afløn selvfølgelig fra Namdar. Men det er også nemt for over. Men jeg er meget enig, det er simpelthen for nemme afslutninger. Og Kia Isnort får fat i den i 2 omgange. God rebound. Det var en svær vinkel at skyde fra der. Godt stjålet der. Og så finder han lige. Og 2 point. Han bliver spillet af Isnort. Det er flot forsvar. 14 points kamp. Der er kommet godt nok ud her, Herlev. Vi kan ikke klage over det. Nej, også der gerne vil have en lidt tættere kamp. Ja, præcis. De angrebsmæssigt kommer de frem til nogle ting. Og man lige ved at få en assist mere. Tony Roden. Fejl. Ja. Når ugerne og over har haft deres dueller undervejs. Det var Fallesen, der fik fejlen. Okay. Ja, det synes jeg var rigtigt nok. Ja, det var det vel. Bastian går ud, og Christoph kommer ind. Jeg synes, BMS er kommet angrebsmæssigt med et modsvar her. Ja. Kommet ind i et flow og en rytme med at få lagt bolden i kurven. Det giver selvfølgelig lidt selvtillid.
Spørgsmålet om de også kan få stopsene. Det er jo det. Det finder vi ud af nu. Om vi kan få et til at starte med her. Lynhurtig aflevering. Og det er ikke der. Den der er de blevet fanget i nogle gange. Altså et pot ind i malingen, hvor der er et spiller, der har taget et løb. Jamen, der var ingen hjælp. Der var ikke nogen... Altså, han står helt fri. ja, han står på en øde ø derinde og helt stiv. Altså, det er jo... Er de blevet taget sådan lidt med bukserne ned i Herlev med nogle spils, de måske ikke forventer, der så kommer mod dem? Ja, der er i hvert fald nogle af de her pick and roll her, og man kan se, også her. Godt lavet. En dunker her. Der havde været mere jubel, hvis det var i Herlev, det var sket. Der er ikke så mange, der jubler over den her. Fint fake handover for Sara Barca fri. Ja. Han er ude over banen, ja. Og en chance mere til Herlev for at komme endnu tættere på. Det stopper sådan. Andreas Mortensen dirigerer. Den bør så gå i. Det gør den. Nu siger du bør gå i. Jamen, ja, vi havde jo linjen, hvor vi kunne se den. Han er altså inden for den ene sæsonen for træerne. Ja, men altså, vi ser her, der ligner den går i. Det er så godt udskud. Og nu er det altså pludselig en 10-pointskamp. Og nu fik han altså sin tredje fejl. Ja, men bliver på gulvet en draw. Ja. Vi ser den lige igen her. Altså, vi har lige en perfekt linje, hvor vi ser det her skud fra. Det var derfor. Den så god ud. Jeg gjorde den. Brækir. Isnort. Urene forsøger sig. Den så ellers også god. Ja, det gjorde den. Og så lige kort nok. Lidt kort. Og så trækker han en fejl. Urene efterfølgende. Ja. Det var vel klogt nok, sådan set. Ja, altså, det er de her transition take fouls, hvor man stopper. Fastbreaket er jo gode fejl. Lige indtil man ikke har flere hold, altså holdfejl, så er det ikke så klogt mere. Nej. Og de har også råd til det. Det var den første i perioden. Ja, og nu er det altså 10 point. Det er det. MSL kigger tilbage i den her kamp. Namdar rammer 3 mere. Så er han på 16 point. Ja, de har dømt mange af de her angrebsfejl på borgerskylden, for der er simpelthen ikke bliver stået stille. Ja. Det er også nogle af de her såkaldte dumme fejl, man skal rense ud i. Ja, man skal i hvert fald sørge for, når man sætter den her borgerskylden her, når man tager kontakten, så kan man ikke læne sig eller bevæge sig. Så skal man have positionen og stå stille. Magnus Lange Larsen på gulvet igen for hjemmeholdet. Sætter screening der. Og så er det Namdar, der får den i siden nok en gang. Roden ind til Lange her. Og der bliver fuldt godt op, men mis. Hvad så der? Heller ikke. Heller ikke. Men fejl. Man kan se, at Roden bliver frustreret over, når han giver bolden op. Så vil han gerne have sin medspiller for lagt bolden i, fordi en assist for ham er en assist for ham. Den vil han gerne have. Den er meget kort, den der fra Vibert. Så er han nummer 2, og så er han på 13 point. Ja, blokkenfejl. Ja. Ja, Isnort tager den altså til kurven. Det gør han. Ham nævnte vi også i pausen.
Han skulle måske tage endnu mere step op, og han er altså på 20 point i øjeblikket, og kampens topscorer i Isnort. Ja, jeg synes, han har spillet solidt. Han har virkelig været stærk. Også en god rebounder har man jo set tidligere i sæsonen. Man henter mange rebounds med sin fysik. Ja. Snit over 6 rebound per kamp. Isnort. Mortensen fra siden. Yep. Svært contestet skud, men... Så er han på 3 træer, Andreas Mortensen. Jeg tror kun, den taget som en toer, den der. Gør den det? Så er han helt fri. Ja. Magnus, og det udnytter han. Lange Larsen. Roden igen. Ja. Det er de nemmeste 2, han har lavet i lang tid. Ja, det tror jeg, du har ret i. Ugerne accelererer. Tilbage til Lau Kristoffersen. Isnort. Heller ikke. Andreas Mortensen. Dyb træer. Yep. Så var den der i hvert fald. Ja. Og havde man en bue mere, så var det vel en 4, det her nærmest jo. Den var langt udefra. Den var dyb. Og Roden sætter spillet op igen for hjemmeholdet. Lange er sat screening, får den tilbage. Det er godt pick and roll spil. Misser den så. Ja, den skal han lægge i Lange her. Ja, det skal han. Kristoffersen med fuld fart. Goaltending. Nej, det bliver en fejl på Lange. Jeg tror lige, han rammer. Han dømmer, at han rammer ham på hånden. Ja, du har ret. Får den lige en gang mere her. Han accelererer lige her, Kristoffersen, og så... Der rammer han ham. Ja. Og bolden, men det er jo nok til at få en fejl. Hans tredje fejl, Magnus Lange. Ja. Hammer Andrew over på 3 fejl. Hos gæsterne der er det Clement Hyldborg, der er som eneste er på 3 fejl. Ja, det er alle de store drenge, der er i fejlproblemer. Det har ikke været en god dag for linjen for nogle af BMS-spillerne. Ikke rigtigt. Skyder omkring de 50%. Lau Kristoffersen skyder 77% for sæsonen fra linjen. Sænker også nummer 2. Lau scorer på ene straffekast. 67-57. 10 points kamp igen. Namdar. Han skyder altså godt i dag, han gør. Det gør han. Han har altså også trykket nogle træer i efterhånden. Jeg love for. Og nu er han på 19 point. Og Kia vil også skyde. Samars misser denne gang. Skridt mod Lau Kristoffersen. Der var fejl der, men okay. Ja, han er ikke tilfreds. Overhovedet ikke. Nej. Så han har 2 arme inde i cylinderen. Man kan prøve at kigge på den her. Ja, men han flytter faktisk... Det var så ikke den der, tror jeg. Jo, kommer her. Den der over, nu kommer den der. Men der kan du se, at han har armene inde i cylinderen her. Ja. Det er spørgsmålet om man flytter sin pivotfod først, eller om man har armene inde der. Ja, det er jo... Det er i hvert fald dømt. Hvad dommeren siger. Ja, præcis. Roden misser layup'et efter at have taget en fin tur. Så går det stærkt den anden vej. Brakia bliver fejlet. Her det er års 4 fejl. Års 4 fejl, ja. Ja, så er det spørgsmål, de tør at lade ham blive på gulvet. Det gør de ikke. Fallesen kommer ind i stedet for lige straks. Han kommer lidt ud af kontrol her. Der. Ja, og derfor har han lige skubbet til ham. Ja, god nok. Det synes jeg. Det er jo... lidt løs bold på gulvet. Ja, han er træt af det. Det kan vi se her. Ja. Tager sig til hovedet. Han er træt af det. Han virkede godt med inden kampen. Han kom lige hen og hilse på os. Ja, det gør han. Men han går helt ud af... Han skal ud af hans dyb indånding, tror jeg. Inden han kommer ind igen. Han forlod simpelthen arenaen helt. Og for 4 fejl, ja, det
det kan blive halvdyrt for Vejen selvfølgelig, at han skal sidde ude i lang tid. Brakia. Silas Brakia scorer på begge. Og så 70-59. bliver stillingen 70-59. Flot spil. Ja, den skal han score på. Ny mulighed til Vejen. Silas Brakia, han ligger derovre med sit knæ, kan jeg se. Ja. Og humper på det nu. Hvad bliver der så fløjtet her? Ja, har han set Christian Møller Hansen, som vi ikke har. Ja, det er Brakia, der forlader gulvet skadet. Vi håber ikke, det er noget alvorligt. Vi vil ikke have nogen skadespillere, uanset hvem det måtte være, fra hvilket hold. Det vil selvfølgelig være et stort minus for BMS, hvis han ikke kan bruges mere i dag. Går ned og får behandling med det samme. Brakia, kan jeg se. Ja, det synes man lige viser, han lige får det overstrukket. Ja. Mortensen Fallesen må trække en fejl på Mortensen. Ja, jeg synes, de har været konsekvente dommerne med at dømme de her hedging-fejl, hvor der kommer for meget krop ind i modstanderens cylinder her. Jeg synes, som spiller, hvis dommeren bliver ved med at dømme den samme linje, så bliver du simpelthen nødt til at justere. Ja. Og de er altså allerede i holdfejl. Så han kommer på linjen, Andreas Mortensen. Den havde jeg set. Mange straffe. Ja, jeg havde set den dernede, men den vi op igen. Den der går ned nummer 2. Andreas scorer på ene straffekast. 70-60. 70-60. 10 point til forskel igen. Lidt over 2 minutter tilbage af perioden. Fantastisk aflevering. Der skal udnyttes jo. Ja, den skal simpelthen ligge i. Fantastisk aflevering, må jeg bare sige, fra Tony Roden. Han har i hvert fald vist, hvad han indeholder med de her assist, vi har set fra ham i dag. Og så er der altså mange, der på det skamligste er blevet misbrugt, kan vi godt sige. Rigtig mange. Mortensen forsøger sig. De samler ikke rebounden op i angrebet heller. BMS, det er også et problem selvfølgelig, man ikke får ret mange af dem. Også et fint angreb. Fejl. Så er Fallesen også ved at være lidt i problemer. På 4. Så er han også på 4 fejl. Fallesen. Får han lov til at blive på gulvet. Brakia, han er oppe og stå igen. Det er godt at se. Får lige en slurk med lidt trylledrik. Det er nok bare det kedelige vand. Verdens bedste drik. Ja, hvad vil du vælge, hvis du kun må drikke ingenting resten af dit liv? Så blev det vand. Ja, ikke også? Jo. Ja, så må det være verdens bedste drik. Vi skal have ugerne på linjen. Og nu kom det altså under de her magiske 10. Præcis. Og der er noget psykologisk ved det. Det synes jeg, at de har gnavet sig godt tilbage i kampen her, BMS. Og bagud med 16 point, nu er det altså 9 point. Og nu 8. 8. Og Carlos scorer på begge. Ny stilling. Og Brakia ind igen. Ja. Og publikum. Fejl. Aggressivt, han tager den til kurven der. Ja. Elias Weibert. Ja, det gør han. 2 kast til nummer 8, Elias Weibert. Fejl 8, Per Brandt. Peter Brandts anden fejl i kampen. Han er ikke presset af fejl endnu. Nej, han var heller ikke enig. Men det er man selvfølgelig sjældent som spiller, men... Sådan er det jo. Skal vi lige have... Det skal han også lige have tjekket op på. Han går lige over til dommeren og hører, hvad nu? Ja.
Ja, lidt mere jubel, end der plejer at være ved et scoret straffe, fordi tilskuerne tænker måske også, okay, nu er vi altså kun foran med 8 lige pludselig. Og så er man jo alle nede i kurven. Det får de også. Og så er de tilbage med de 10 points føring. Og timeout. Eller hvad? Nej, der skulle bare byttes. Ja, Lange er tilbage på gulvet. Og Isnord også ind igen. Og Isnord kommer også ind for gæsterne, ja. Per Brandt får en puster hos gæsterne. Og vi har også fået Niklas Petersen på gulvet for BMS Herlev. Isnord. Den havde fortjent at gå ned, synes jeg. Og så satset spiller Magnus Lange. Han spiller altså med 4 fejl. Ja. Men vi er ikke nede for Roden. Der er fejl ind under kurven, tror jeg. Det er Magnus Lange, der får sin 5. fejl, tror jeg. Fejl i rebound. Vejen 14. Og nu Ja. Magnus nødt til at sige noget, at Så kan han forlade gulvet. ja, Jeg tror ikke, han er selv klar over noget. Også bliver han bare for at snyde dommerne. Er han ikke på 5 nu? Eller hvad? det var måske kun hans 4. Var det kun hans 4? Jeg synes bare, han havde 4 fejl til. Ja, det synes jeg også. Men han står i hvert fald her. Urene sænkede begge sidst, han stod der. Som er en af de få for Herlev, der har gjort det i dag. Ja. Lige ved at få rebounden Herlev, men fik det ikke. Og så er det Namdar i den anden ende. Gerne have sidste skud her. Ja. Og det får de også, tænker jeg. Hejl. Igen en af de her afleveringer, som bare kommer med fuld hammer. Altså, de kommer med fuld apparatus. Det gør de altså. Det er projektiler, der bliver sendt afsted. Afleveringer fra Tony Roden. God bue på det skud, og den går også ned. Vi er heller ikke ned. Isnord sidste skud. Nope. Og dermed så slutter det altså med en 10-points kamp her inden den sidste periode. Vi skal have lidt hurtige reklamer. Og så er vi tilbage, tror jeg, med en spændende afslutning på denne her kamp mellem BK Vejen og BMS Herlev. Stillingen altså 73-63. Ja, de 3 dommer har vi i billedet her. Jeg synes, de har håndteret det godt. Er du enig? Det har været rigtig fint. Der er jo altid kald, som man er uenig i, eller gerne vil diskutere, eller så videre. Men jeg synes, at linjen har været tydelig. Præcis. Det er det, jeg mener. Der har været nogle ting, som har været tydelige, synes jeg. Og så må spillerne også justere efter det, som du også nævnte på et tidspunkt. Enig. Jeg er stadigvæk ikke sikker på den der overlagte fejl, der bliver dømt, om det skulle være en overlagt fejl. Men sådan er det jo altid. Ja. Altså, der er jo ingen, der er perfekte. Vi har også siddet og lavet fejl her i boksen, så det er jo... Det kan jeg ikke huske. Det sker for alle, så ja. Men altså... Ja. Jeg synes, det har været en fin linje, og der har været mange kald, som man ikke kan diskutere. Og, ja. Og det synes jeg også, spillerne skal rette sig efter. Jeg er fuldstændig enig. 10 point. Den er altså ikke afgjort endnu, den her. Det er den ikke langt fra. Så ja. Jeg har altså hentet 7 point af den her quarter BMS. Ja. Og der er altså nogle nøglespillere for Vejen, som er i store fejlproblemer. Ja, præcis. Specielt Andrew Orr. Præcis. Han er altså på sine 4 fejl.
Fallesen har også fået en del minutter, også på 4 fejl. Ja. Og Magnus Lange og Larsen med 4 fejl. Præcis. Ja, det bliver spændende at se, om... Andrew Orr, han starter ikke på gulvet på hjemmeholdet. Ja. Og trænerstaben hos Vejen står også lige og snakker sammen, hvad der skal ske her. Ja, det mangler bare, at den går i kurven for Kjeldgaard. Det er jo fint angreb sat op. Helt fri. Skal skyde den der. Nå, så er det en 7-pointskamp om et øjeblik, når de sænker en 3'er. Eller dunker. De tager 2 af det. Ej, han misser dunke i skort. Nej. Får en fejl der. Nej. Han hænger i ringen. Han hænger i ringen, og prøver at tage rebound, men det må man selvfølgelig ikke. Ja. Så bliver der lige buet her i Vejen Idrætscenter. Vi ser det lige igen her. Ja, det skal han simpelthen ikke. Ja, det skal han. Prøver han at række ud efter. Ja, ja, det må man altså ikke. Du har også godt, han selv ved. Godt fanget af fotograferne her. Gode billeder. Så stadig 10-pointskamp. Vejen selvfølgelig med fordel. Sammer svinger den baglæns. Kjeldgaard ind i feltet. Lange og misser den. Ja, får dog bokset den tilbage til en holdkammerat. Brandt afsted. Mortensen var med, men går selv og bliver fejlet over en. Og den er han glad for, Per Brandt, den der. Det kan jeg godt forstå. Nu er det altså en 8-pointskamp. Plus, han skal på linjen. God aktion her, Per Brandt. Ja, det er også en af de der, hvor man kommer i transition og spiller 2 mod 1. Men han tager den altså på 2 fødder. Stærkt. Kommer her. Power den op, kan vi se her. 2 fødder. Tager den igennem manden, og han bevæger sig altså her. Ja. Kan godt kalde som fejl. Det er nok ikke altid, den bliver kaldt som fejl, men det bliver den her. Ja. Og det kan den også. Og så er han på 3 fejl, Elias Weibert. Går ned. Og så har vi 7-pointskamp. Ja, du kaldte den jo lige. Ja, det var så ikke lige med den der, men ja. Jeg tror, den bliver tæt, den her afgørelse, vi får. Godt spillet. Sammers ude i siden. Fallesen. Weibert, hvad finder han på? Han vil gerne til kurven. Og lykkes også med det. Det er flot. Flot aktion af Weibert. Ja, nu råber det også på defense i arenaen. Og de er vågnet op til skurene. Ja, de er klar over, det er alvor nu. Brandt misser den. Sammers. Stor scoring på et vigtigt tidspunkt der Sammers. Og så er de på 12 point. Og Kia, han får det lige til at blive bumstille i hallen igen. Sådan lukker man munden på dem, der vil have defense. Silas Barkia med en flot træer. Godt svaret tilbage. Ja. Sammers. Godt spillet. Weibert. Og Brandt med rebound. Godt lavet af Barkia, der lige snyder 2-3 mand med gode moves der. Så er der altså stille dernede. Fuldstændig sat. 7 point igen. De var lige op og have en 12-pointsføring. Men godt modsvar af BMS. Ingenting. Den er altså sendt sted, der er ikke mere tid på shotklokken. Kommer der. Ja, tiden løb ud. Så vil han gerne have roaden ind igen. Ja, det er der vel ikke noget at sige til. Det kan man jo godt forstå. For at dirigere spillet. Og Andrew Orr, han bliver stadigvæk siddende på bænken. Og en timeout. Ja. Ja. Vejen har kaldt timeout. 7 minutter og 7 sekunder tilbage og 7 points kamp. Den er lige pludselig strammet til den her kamp nu. Det skal jeg da lige love for. Nå, så skal der tegnes noget op måske.
Eller har de en scout siddende et eller andet sted og se Sport Live? BMS Herlev, der har forklaret, hvad der blev skrevet på det board der, og så giver det videre til coachene hos Herlev, så de har kunnet justere efter den, tænker du? Det er ikke til at vide. Nej. Alle knep gælder jo. Ja, vi ser lige lidt highlights. Den Det er så ikke et highlight, det der. Jo, det blev det jo. Ja, en god kamp. Ja, jeg synes, vi har fået en god kamp. Altså, når jeg sådan ser og tænker over det her, vi glæder os selvfølgelig til mellemspillet starter, men det er altså ikke kun top 6-kampene, der bliver interessant. Det gør de altså også i den nederste halvdel. Ja, masser af gode basket. Altså, der er fede spillere og fede basket i den her liga generelt, jo. 100%. Og husk, man kan jo se samtlige kampe med vores samarbejdspartner Ekstrabladet på stream. Ekstrabladet Plus abonnement, det kan man se det hele. Ja, sådan en har jeg da i hvert fald. Ja, den er billig. 79 om måneden. Præcis. Det er bilerne at købe 2 soft ice om sommeren. Og sundere. Ja. Nå. 7 minutter tilbage. Plus det løse. Skal Vejen tage deres 3. sejr i sæsonen, eller skal BMS komme op på deres 6. Vi skal huske, BMS de vandt den omvendte kamp her i slutningen af januar. Defense, Vejle. Defense. Mortensen tager den afsted. Her var lige ved at miste den. Snort. Snor rundt, lægger den i. Snort går over aktion. Altså, hans ballhandling ser ikke synderligt sikker ud, men når han først kommer op i sit spin move og tager den stærkt til kurven, så er han altså svær med at gøre. Der er på 22 point nu. Ja. God aflevering. Det er nappet. Så går det stærkt. Måske også for stærkt der for ugerne. Ja. Hvor han ikke holde fast i. Spændende også at se, hvornår Vejens træner vælger at skifte over ind igen. Eller Ja, har siddet ude længe nu med 4 fejl. det har han. Jeg tænker, han lige ser det lidt andet. Kan de fastholde den her føring? Nej, det er ikke. Mis der fra Weibert. Så han ser ugerne, han er altså løbet. Radis tager den til kurven. Ej, det er godt. Ja, så er der altså spænding her. 78-75. Hvad siger du, Katholm? Jeg siger, at du starter med at sige overtime. Nej, jeg sagde ikke. Jeg sagde 4 gange 10 minutter, måske mere. Det var det, jeg hørte. Nå, okay. Fejl af Andreas Mortensen. Den tager han på sin kamp uden at diskutere. Ja. Og så fik vi svar på spørgsmålet. Ja, nu kommer Andrew over ind. igen. Så tør han ikke at vente længere, træneren. Nej. Med 3 point i diff. Så bringer han altså Andrew over. Og hvis han laver en fejl mere, så er det altså tak for i aften. Timeout. BMS. Og BMS, de kalder en timeout. Er det klogt at kalde en timeout nu, hvor man ligesom har fået momentum over på sin side? Er der noget, der skal sættes endnu mere op, eller hvad? Han har lige noget, han gerne vil have sat op. Man har jo de timeouts, man har, og dem skal man jo selvfølgelig bruge på de mest strategiske tidspunkter. Og hvis han føler dernede, at nu har han lige brug for at sætte noget op, jamen, så vil han jo sætte noget op. Men det jeg vil sige med Åre her, han er jo virkelig en vigtig spiller for Vejen. Men når man spiller med 4 fejl, så er man jo også det omvandrende target. Man er meget låst. Præcis, fordi man kan ikke, eller det kan man godt, men man sætter sig selv i fare for at blive skiftet ud med 5 fejl, hvis man kommer i en svær situation i forsvaret. Ja. Så han er jo et omvandrende target for BMS Herlev i forhold til, hvem dækker han? Ja. Kan det være nogen, kan man angribe ham? Ja. Men godt kommet tilbage af BMS Herlev. Det må man sige. De var altså nede med 17 point. Og har gravet sig tilbage i den her kamp. Ja, imponerende. Og nu kan de altså lugte morgenluft, som man siger. Det tror jeg da nok, de kan. Ja, jeg ved ikke, om det var panderynker, vi så hos Vejncoachen der. Roden misser afleveringen, og så har de muligheden nu.
for at komme rigtig tæt på. Radis går hele vejen. Radis. Så var en dunk, der blev fuldt op. Og så har vi altså for alvor basketball her i Vejen Idrætscenter. En 1-pointskamp nu. Andrew Orr Han også være med på. dunker i den anden retning. 80-77. Det er sgu meget fedt, det her. Det er super godt. Andreas Mortensen og Viber, de er lidt indfight. Ja, de får lov at gå til den dernede nu. Han er været udenfor. Ja, hvad blev der sagt der? Hvis man ellers kunne mundaflæse. Det var også ikke de allerpæneste gloser, der kom ud af Andreas Mortensens mund der, så det ud til. Jeg tror, fuck var et godt bud. Og Vejen, de får opbakning nu af deres tilskuere, kan vi høre. Roden misser layup'et foran en fejl der. Ja, Tror jeg. det gør han. Var det urene, der var for tæt på ham? Han får en blokkefejl. Jeg ser dommeren. Det var de lige samlede holdkammeraterne der. Men hvis man lige skal være lidt efter Tony Roden, jeg synes, han har brændt Ja, det har han faktisk. en del af de her små finger rolls omkring kurven. Han har været Ja. meget glad for at aflevere til sine holdkammerater. Ja, han er faktisk også kun noteret for et enkelt point. Men til gengæld, han havde jo 10 assist ved pausen, og kan vide, hvor mange han har haft, hvis kammeraterne har scoret på alle dem, han har givet dem i hænderne. Så tror jeg, det var Så er det været 20 jo. dobbelt. I hvert fald, lad os se, om man kan ramme plet her. Kan heller ikke. Uha. Det kan være, der er en grund til, at han afleverer. Ja, Og det var en airball. det var... Ja, var den i luften, den bold? Den var noget lav. Den var lidt længere, men ikke lang nok. Og godt. Rebound-arbejde i forsvaret hos BMS. Det virkelig at komme godt med tilbage og er med for alvor. Isnor udfordrer Andrew Orr. Og albu lige i ansigtet. Kæmpe dunk her, og der er ikke kaldt nogen fejl. For altså en kæmpe... Det så ud til, at han fik en albue. Lad os lige prøve at se, om vi har nogle billeder af det. Lige i ansigtet. Altså, de kampe, jeg har set med ham her, så plejer han ikke at være en, der piver, hvis der ikke er noget Andrew Orr. Lad os prøve at se den her. Nu kommer den her. Det er, ja, puha. Ja. Den er faktisk ikke så fin, den der. Den ligner det heldigt uheld, vil jeg sige. Men det er måden, han får en albu i ansigtet, det er altså en angrebsfejl. Han er også. Han har fået den lige i øjet der. Kæmpe blåt øje der på vej. Han har fået ordentlig hak. Ja, det gjorde han altså. Og som jeg lige vil sige, han plejer ikke at være en, der piver. De kampe, jeg har set ham med Andrew Orr. Men han skal, Og vi kan også se, at der var en tydelig berøring. jeg tror, han skal skiftes ud, fordi han må ikke spille, hvis han bløder. Nej, det er rigtigt. Og der er en flænge ved øjet. Ja, der bløder lidt også. Ja. Det kan vi se her. Den der flænge her, det er jo som en bokser, der har fået et cut jo nærmest. Ja, vi ser den en gang mere. Den skal altså dømmes, den der, det er jeg nødt til at sige. Den albu, der kommer der. Ja. Ja, vi har en dommer, der står lige dernede. Men han kan ikke se igennem. Nej, det kan han ikke. Han dækker ligesom. Nå, 1-pointskamp. Ja. Samars misser, og Mortensen rebounder. Og Isnor bliver buet, hver gang han har bolden. Rakia bliver fejlet. Ja. Og Elias Weibert med hans 4. fejl må det blive. Ja, jeg skal lige love for, der er virkelig kommet drama nu. Kommet spænding på her til sidst. Hold da op. Intensiteten er skyhøj. Og her har vi Andrew Orr, der som en anden bokser får hjælp af en cutman og får tørret noget blod væk der. Jeg tænker, han lige skal have det set på. Måske en lille... Vaseline og så en vatpind, der bliver kraftigt most ind. Det stopper det meste. Det lyder som om, du også har set noget boksning. Det har jeg også. Rakia iskold på den første fra linjen, og nu er det altså fuldstændig lige 80-80. Og Rakia med 20 point nu.
Og 21 and counting. Så er de foran BMS Herlev. For første gang i kampen. Ja. Og det er jo også først til sidst, det gælder mig foran, har jeg hørt. Og det er det altså nu. Sidste 4 minutter. Kæmpe drama, det udvikler sig til. Misser sit store skud der. God rebound. Nå, nu er det også et nervespil nu. Namdar dribler, så tager han skud. Heller ikke. Endnu en rebound. Weibert var hurtigst til at fange den. Roden. 6 sekunder på klokken. Svinger nu i hjørnet. Misser skud, men de rebounder igen. Og så Samas, så er det nu. Fejl. Fik ikke nogen fejl, og urene med en vigtig rebounder. Og Mortensen hurtigt afsted. Roden vil gerne fejle ham, men gjorde det ikke. Ingenting. De vandt bolden uden problemer. Ja, der kommer lidt snæver på også nu. Jeg synes, at begge hold de virker lidt nervøse. Og så får vi Mortensen med en fejl mod Weibert. Ja. Han har også været afsted med nogen derude, synes jeg. Og Andrew Orr, han vil gerne ind igen og være med, kan vi se her på sidelinjen. Står og vinker for at komme ind. Nu skal de lige sørge for, at de ikke er 6 mand på gulvet. Den ser at komme ud, Bastian Fallesen. Ja. Ja, det er noget af plaster, han har fået på der. Han snakker om at blive lappet op. Dygtig cutmand. Men de har brug for en scoring her vejen. Ja, det er altså dem, der lige pludselig er presset nu. Kom flyvende fuldstændigt ud i de første 10 minutter. Så tænkte man, hvad sker der her? Og ved pausen havde de også en solid føring. 54-38 hed det. Så de har altså virkelig fået lavet et godt comeback. Nu skal det bare fuldendes for BMS selvfølgelig. Altså ned til over her. Og Isnord fejler ham. Ja, på gulvet, så der er ingen scoring. Nummer 30, Kenny Isnord. Tænker, det er en god idé at blive med at fodre over her. Han virker sulten til at gerne spille en mod Isnord dernede. Ja, det tror jeg på. Det tror jeg på. Det kan få den igen. Det gør han. Ja. Bliver fejlet her. Og han er altså på en mission. Ja, det er han. Det kan man se. Prøv lige at se et udtryk. Det koger indvendigt. Ja, det gør det. Han er vulkanen, der snart er ved i udbrud. Kan han lige finde sig selv her på straffekastlinjen. Og Isnord står her. Han ved også godt, at den måske ikke var helt god, den han fik lavet på år tidligere. Den er kort. Ja. Som jeg sagde tidligere, så skyder han altså over 75% fra linjen i sæsonen. Så ud fra den stat, så skal han sænke den derovre. Det gør han ikke. Fordel BMS. 3 minutter tilbage. Op med en enkelt pind. Har bolden. God aflevering. Og så dunker han igen. Isnord. Det er godt fundet. Og lige flatter overkroppen her. Slipper altså den her screening her. Han er altså helt fri. 28 point op på Isnord. Kunne han altså ikke gribe den der. Og BMS-bold og fejler Samas. Er BMS ved at gøre det onde ved vejen? Det er der noget, der tyder på i øjeblikket. Det er noget af et comeback, de har lavet her. Det er fuldstændig vendt rundt. Godt forsvar. Og her får de så et stil. Weibert, han har misset nogle stykker af de der, det gør han ikke her. Og så er der sat turnover mere. BMS. Roden svinger den ud i siden. Weibert holder lidt fast. Andrew Orr. Skal han altså til kurven her. Kommer han også. Andrew Orr! Sikke et spil af Andrew Orr her.
fed bevægelse. Er du så færdig? Under kæmpe pres. Og Karl Urne fejler ham også. Vi ser lige her først. Scoringen, og så blev den stjålet her. Nej, det er simpelthen ukoncentreret. Ja, Mortensen rækker armen ud. Ingen pres på noget som helst. Nej, og så sker denne her. Roden ud i siden, og så tilbage til over. Og så over, der tilkæmper sig den her. Han altså gå på arbejde her. Og lægger den i, og så skal han altså på linjen. Og det rammer han også, mens der er på slå. Så scorer han på linjen af en draw. Så står der altså 85-83. Hvilken afslutning vi får her. Ja, det er fantastisk. Og Smits. Nej. Dobbeltdribling. Dobbeltdribling selvfølgelig, ja. Nå, så snakker de lige sammen, vejspillerne her. Ja, de vil godt have bolden et sted hen, tror jeg. Det er ham med det store krøllede hår, der skal have bolden igen, tror jeg. Vi ser lige igen her, dobbeltdribling. Ja, den er god nok. Ja, nu kan vi høre, at vi er i vejen. Hvis vi ikke har kunnet det hele til. Jeg synes, hun er... Over med fejl på Urne. Men jeg er nødt til at sige, at Urne, han har virkelig kastet sig rundt i den her kamp her. Ulovlig screening, ikke? Og det dømmer han, men jeg synes godt nok, han flopper meget Urne. Og det har han gjort meget af kampen. Ja, meget. En enkelt synes jeg, der har været. Også mod over. Jeg er ikke fan af det, man bare falder. Det er jeg simpelthen ikke. Og udvindelse af Heinz Man of the Match. Ja, vi ser lige, at vi kan se på kamera 1 her. Der har vi over. Den er god nok, synes jeg. Rakia. Sidste halvandet minut. Han er iskold, Tony Roden. Nam, der misser skuddet. Lau Kristoffersen siger lige ro på. Mortensen får den i næverne. Tilbage til Kristoffersen. Og de kalder på defense-tilskuerne her i vejen. Kristoffersen tilbage til Brakia, der tager skud. Og den er stor. Kæmpe træer af Silas Brakia. BMS Herlev tilbage i føring. De har mindre end 1 minut tilbage. Gigantisk skud. Kæmpe skud. Vi får den igen her. Det er godt fundet af Lau Kristoffersen. Kristoffersen, der holder fast. Ja. Brakia står helt alene. Og der er altså en meters penge ind til buen, ikke? En lille meter, og den er bare snorlige. Det er jeg ligeglad med. Fuldstændig. Klasseskud. Godt spillet, BMS. Silas Brakia op på 24 point nu. Ja, det er altså en god kamp af Silas Brakia, det må bare sige. Ja. Kæmpe afgørende skud her måske. 85-86. Man ser helt at blive forpustet bare at kigge på. Altså, det er da for vildt, det her. Nå, så er der mange ting, at man skal have lyttet efter sine træner på i begge lejre nu her. Man kan både nå at tegne et forsvarsspiller og et angrebsspiller op selvfølgelig. Og hvor lang tid man kører bolden, inden man afslutter osv. osv. Jamen lige nu ligger det til, at Vejen har bolden 2 gange, og BMS har bolden 1 gang. Ja. Må vi se, hvor lang tid de bruger på at få sat spillet op her. De har flyttet bolden op, så de har 14 sekunder. Ja. Og det viser grafikken også. Altså ikke helt, men 14 sekunder. Jo, 14 sekunder. Det er sat op der, ja. Nam, der spiller den ind. Roden får den. Og der kommer nogle løb. Bygger altså alle træninger her. Ja. Aggressiv. Ingenting. Roden tager skud. Kan han ramme den? Nej. Nej, de samler den op. Nam, der Samars har taget store skud. Tager et mere ind. Den er meget kort. Meget kort. Brakia samler den op. Ja, ikke et godt skud. Så er det Lau Kristoffersen, der kan tage det lidt mere stille og roligt. Så skal de op og presse højt. Hvornår? Ja, de har stadig 8 sekunder, så de skal ikke fejle her.
Kia, hvad finder han på dengang? Han dribler, går til kurven. Godt lige ved væk. Ja, goaltending. Det er ikke kaldet. Det er ikke dømt. Namdar ser også kort ud. Det var den også. Isnor med rebound. Skal de se for fejlet? Det skal de. Det gør de ikke. Nej, det er slut. Den er færdig. Det vinder altså BMS med et kæmpe comeback her. Får det vendt fuldstændig på hovedet her. Sikke en kamp, vi var vidne til her. Laura Christoffersen er rasende på dommerne over, at de ikke tager på goalsending. Ja. Hvilket jeg godt kan forstå, for den rammer tydeligvis bladet først. Men det gik. Vi skal... Bare tænding på. Ja, vi skal lige puste ud her på vores kommentatorpladser. Men Anders, skal vi ikke lige tage en gang reklamer? Så går vi ned i studiet og snakker det hele igennem om et øjeblik. Vi ses på den anden side lidt reklamer. 85-86 til gæsterne. Wow, for en kamp. Så er vi tilbage her i Vejen Idrætscenter, hvor det altså ender med, at gæsterne de stjæler det helt til slut. Var det tyveri, det her, Carlo? En lille smule måske. Vi får bygget et rigtig stort hul i første periode, som vi bliver nødt til at grave os op af. Ellers så spiller vi lige op med dem. Men det er selvfølgelig svært, når man kommer tilbage fra 18 nede. Så, Men hvad talte de om i pausen egentlig? Hvad blev der ligesom holdt fokus på? Hvad sagde trænerne til jer? Vi talte om at have et positivt mindset. Vi skal ikke, det er game of runs, og vi bliver nødt til at bare blive ved med at klø på. Og det starter i forsvaret, som jeg også sagde inden kampen. Så det var den mentalitet, vi bliver nødt til at komme ud med, bare at presse på. Anders Katholm, jeg ved ikke, om vi havde begravet dem ved pausen BMS, men... Jeg havde. du er bundærlig. Men hvordan ser du deres comeback? Vi snakker om det der med, at vi synes ikke, at der bliver sat noget sådan sammen i perioder. Der er ikke noget momentum. BMS har ikke noget momentum. Man kommer ud stærkt i tredje kvartal, og så ser man egentlig, at bare bolden bliver med at gå igennem ringen, og så får de også de stops, og så kommer de tilbage til de der magiske 10, og så lige pludselig så står de der. Ja. Så der er jo selvfølgelig nogle ting, som nu så virker for dem i anden halvleg. Det virker ikke, som om de var kommet ud af busken nu i første kvartal i hvert fald. Enig. Og afslutningen på kampen, det blev meget dramatisk. Den er fedt for os, der sidder og kigger på. Hvordan har man det som spiller, når man er med i den slags kampe? Jeg tror, man bliver nødt til at bevare roen og snakke sammen. Det er selvfølgelig, altså, når man er nede i de der døende sekunder, bliver man nødt til lige at bevare roen, lige få lov til at trække vejret. Jeg tror ikke, man tænker så meget på hvad der foregår rundt om. Så det handler bare om holdet. Du havde nogle dueller mod Andrew Orr. Jeg var lidt uenig med Katholm i nogle af kaldene, men den ender vel sådan set 1-1, gør den ikke det? Jo, det synes jeg. Altså, der bliver kæmpet, og det skal der også være lov til. Så vi laver sammen fejl, dommerne også, så det er, hvad det er. Hånden på hjertet, det her det må være en god ting at gå på weekend med, ikke? Bestemt. Som vi også sagde, eller som jeg sagde inden kampen med Holbæk, det var et ærgerligt nederlag, så vi var nødt til at bevise os selv. Vi har arbejdet hårdt hele ugen, specielt på forsvar, så vi er glade. Vi sender dig ud af studiet og ønsker tillykke med sejren, og så må I komme godt hjem og hilse drengene det. Skal jeg gøre, tak. Og Katholm, ja, vi havde jo nærmest begravet, når du havde, siger du ærligt her. Det er jo ikke så tit, vi ser de her comebacks med så stor forskel, men det så vi her. Nej, og også det udtryk, jeg synes, BMS kommer ud med, altså, hvor vi jo sidder og store roser vejen for det aggressive forsvarsspil, som de så ikke kan holde resten af kampen. Man kan se, at de er trætte til sidst. Ja, det var vel kræfterne, var det ikke det også? Det var en del af det, at der ikke bliver skiftet lidt bredere ud, og ikke, at der er flere, der lige kommer ind og får minutter. Og så de der fejlproblemer, som vejen også har, betyder selvfølgelig også noget. Så der er selvfølgelig flere ting, men altså, jeg synes, det er jo et kæmpe comeback af BMS Herlev her, og vanvittigt, de kommer tilbage og vinder den her kamp. Er de så lige pludselig nu en af favoritterne til at komme i en playoff B-finale, BMS Herlev, efter sådan en præstation her? De ligger jo deroppe af sådan i tabellen, kan man sige, så selvfølgelig lige nu efter sådan en sejr her, så bygger det jo også noget selvtillid på, at man kan vinde over vejen på udebane her. Så jeg ved ikke, om jeg vil kalde dem favoritter. Jeg synes, Værløse også ser rigtig stærke ud, og det gør vejen også, så der er flere, der skal slås om de to pladser. Og så havde vi jo lidt fokus på vejens nye amerikaner, Tony Broden, inden kampstart. Altså sikke en spiller, vi fik at se i aften, men alligevel, det var ikke nok til, at de kunne hive den hjem for vejen. Men han er god, ham der, kunne vi godt se. Han har selvfølgelig et niveau, som på nogle af facetterne i spillet, ikke? Det var jo også det, vi snakkede om, han smider nogle afleveringer, som ingen andre ser. Men jeg synes også, man skal vælge efter ham i forhold til, at han brænder for mange nemme. Han kommer til kurven, og han brænder layups, som skal ligges i. Altså, han har 3 point, tror jeg, han ender med. Ja, et står der vist. Undskyld, han brændte de 2 straffe, så han har 1 point. Ja. Altså, han skal op og have 10 point i det niveau, han har. Han brænder simpelthen for mange.
Så hvis han scorer 10 point, så har det jo en klar sejr til Vejen. Så jeg synes også, at han skal tage noget på sin kappe. Men hvor efterlader det Vejen hen? Man fører stort, og det ligner, man vinder sin tredje sejrsæson, så ender man ved at tabe. Hvad betyder det for Vejen, tror du, her den sidste kamp i grundspillet? Nå, det betyder da noget for selvforståelsen, fordi det er jo det der med, når man ikke er et hold, der er vant til at vinde, om så kommer til at spille mod nogen, der er på ens eget niveau. Jamen, når man kommer i de her svære situationer, hvem er det så, der skal gøre det for holdet? Hvem er det, der skal have den afgørende scoring, og hvordan sætter man det op, og hvordan har man selvtillid? Vi hører også ugerne her snakke om, hvordan er ens mindset og så videre, og når man er vant til at tabe kampe, jamen så skal man jo også lære at vinde kampe. Så der er jo også et mentalt spil for Vejens træner i forhold til det, fordi jeg synes jo også lidt, altså de smider jo også lidt kampen her på en måde, altså selvfølgelig skal man give BMS kredit for at komme tilbage i kampen, men med den aggressivitet og den måde, som de spillede på første halvleg, er jo ikke til stede i den halvleg, så jeg synes også, Vejen er et svært sted der. Sidste spørgsmål, inden vi lukker ned. Hvem er MVP for BMS Herlev i aften, i dine øjne? Isnord, synes jeg. Han er voldsomt dominerende og fysisk, og henter nogle rebounds, og de kan ikke styre ham i forsvaret. Han får lagt mange i. Og så med Silas Brækir som co-MVP. Og med de ord, så rykker vi teltpælene videre i basketligaen. Masser af kampe her i weekenden. Vi siger tak her fra Vejen Idrætscenter, hvor det altså ender med, at BMS Herlev, de vender det hele på rundt og tager en sejr. Tak for nu på gensyn.